Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Kat. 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 Kanin. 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 Frø. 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 Hest. Hest. Hest.
Hest. Vred. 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 Hun. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Etage. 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 Cat. Cat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Etage. Etage. Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. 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 Krit. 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 Blomst. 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 Lem. Lem.
Lehm. Lehm. Hånd. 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 Ansigt. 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 Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Ører. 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 Øj. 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 Næse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Fisk. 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 Bøf. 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 Ører. Ører. Øj. Øj. Næse.
Nese. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Undskyld. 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 Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Marmelade. Marmelade. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld.
Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæd. Sæd. Sæd.
sæde. Opkald. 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 Sted. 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 Blæve. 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 Tå. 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 Ben. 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 Købe. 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 Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Blæve. Blæve. Tå. Tå. Ben. Ben. Købe. Købe. Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koe. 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 Løb. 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 Spille. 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 Skære. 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 Skrig. Skrig.
Skrig. Skrig. Hoppe. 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 Syn. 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 Bæ. Bæ. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Syn. Syn. Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Takke. Takke. Have på. Have på. Vente.
Vente. Fangst. Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lila. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Ud. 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 Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lila. Lila. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Ud. Ud.
Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Purdy. Purdy. Purdy.
Hurtig. Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. Trist. Trist. Sød. Sød. Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. Lang.
lang lang langsom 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 gul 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 let let kort kort høj høj bliv bliv hårdt hårdt bevæge sig bevæge sig lang lang langsom langsom gul gul færdig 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 hed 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 gammel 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 grøn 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 sort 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 grå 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 blå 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 farve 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 dyr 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 ged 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 færdig færdig hed hed gammel
gammel, grøn, grøn, sort, sort, grå, grå, blå, blå, farve, farve, dyr, dyr, bryst, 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 elefant, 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 slange, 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 våd, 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 lav, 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 skulder, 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 tand, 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 knæ, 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 albu, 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 bryst, bryst, elefant, elefant, slange, slange, våd, våd, lav, lav, skulder, skulder, tand, tand, knæ, knæ, albue, albue,
to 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 tommelfinger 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 tilbage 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 mail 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 tandlæge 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 læge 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 arme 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 politimand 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 brandmand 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 bund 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 to to tommelfinger tommelfinger tilbage tilbage mail mail tandlæge tandlæge læge læge arme arme politimand politimand brandmand brandmand bund bund familie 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 farfar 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 bedstemor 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 forældre forældre forældre
Forældre. Mor. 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 For. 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 Unge. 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 Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. For. For. Unge. Unge. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. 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 Notesbog. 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 Penalhus. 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 Taske. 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 Saks. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Morgenmad. Morgenmad.
Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Aftensmad. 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 Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel.
Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Sokker. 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 Fodbold. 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 Cykel. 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 Sport. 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 Punkt. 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 Spørg. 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 Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Dyrt. Dyrt. Sokker. Sokker. Fodbold. Fodbold. Cykel. Cykel. Sport. Sport. Punkt. Punkt. Spørg. Spørg.
Læs. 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 Prøve. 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 Lagermad. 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 Forstå. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Tale. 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 Fylde. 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 Ros. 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 Ankomme. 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 Læs. Læs. Prøve. Prøve. Lagermad. Lagermad. Forstå. Forstå. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. Tælle. Tælle.
Tælle. Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Få. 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 Finde. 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 Dyrke. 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 Mailing. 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 Tage. Tage.
tage, tage, håbe, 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 håbe. Smil. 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 Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Få. Få. Finde. Finde. Dyrke. Dyrke. Maling. Maling. Tage. Tage. Håbe. Håbe. Smil. Smil. Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymre. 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 Søn. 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 Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Låne. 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 Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter.
følge efter, bekymre, bekymre, søvn, søvn, had, had, undskyldning, undskyldning, trøm, trøm, sælge, sælge, låne, låne, råbe, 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 kærlighed, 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 kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer, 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 dræbe, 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 dræbe. Børste, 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 gå glip af, gå glip af, gå glip af, gå glip af. Pause, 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 invitere, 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 invitere. Råbe, råbe, kærlighed, kærlighed, god fornøjelse, god fornøjelse, trække, trække. Køer, køer, dræbe, dræbe, børste, børste, gå glip af, gå glip af. Pause, pause, invitere, invitere,
Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. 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 Blæsende. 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 Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. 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 Ørn. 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 Sure. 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 Tyk. Tyk. Tyk.
tyk et kors et kors et kors et kors sy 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 thirsty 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 begge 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 baglæns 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 svag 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 sinde sinde ørn ørn sur sur tyk tyk et kors et kors sy sy thirsty thirsty begge begge baglæns baglæns svag svag rundom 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 stærk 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 bag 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 ret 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 sulten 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 billig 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 røg, røg,
Røg. Røg. Lige. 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 Hul. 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 Rundt om. Rundt om. Stærk. Stærk. Bag. Bag. Ret. Ret. Tynd. Tynd. Sulten. Sulten. Billig. Billig. Røg. Røg. Lige. Lige. Et hul. Et hul. Låse. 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 Store. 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 Sammen. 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 Før. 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 Fraværende. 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 Rund. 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 Sire. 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 Formue. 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 Trin. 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 Pa. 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 Låse. Låse. Store. Store. Sammen.
sammen. Før. Før. Fraværende. Fraværende. Rund. Rund. Sejr. Sejr. Formue. Formue. Trin. Trin. Par. Par. Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Hemmelighed. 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 Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild. Hemmelighed. Hemmelighed.
klar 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 yay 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 ligge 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 stolthed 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 bombe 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 måltid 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 glæde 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 chef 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 besked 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 blod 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 klar klar yay yay ligge ligge stolthed stolthed bombe bombe måltid måltid glæde glæde chef chef besked besked blod blod mønt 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 kæmpestor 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 fængsel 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 scene scene scene
Zien. Stemmen. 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 Kust. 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 Muskel. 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 Tidsplan. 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 Frisk. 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 Helt. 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 Mønt. Mønt. Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. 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 Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. Fabrik.
Fabrik. Fabrik. Kvinde. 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 Myg. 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 Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. Billede. Befrygt. Befrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Modig. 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 Bed. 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 Fly. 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 Helbred. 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 Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Knogle.
Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Modig. Modig. Bede. Bede. Fly. Fly. Helbred. Helbred.